også se dig. Han er på lasserettet. Shh. Har du slået ihjel før? Ikke i kamp. Har du været sammen med en kvinde? Sanklemark, Alfred. Det er de sorte, der er efterladt. Jamen, vi må da hjælpe. Vi har ikke tid, Alfred. Vi skal videre. Kom nu. Det kan vi da ikke. Jo, vi bliver slagtet herude. Kan vi da ikke det her? Alfred! Vi kan ikke bare lade dem ligge der, Johan! Alfred! Det kan vi ikke! It's me. Water, come quick, help! How bad is it? I'm fine. Don't worry about me. Ah, det er sgu meget godt det her, hva'? Ja. Ja, men det er det, jeg siger. Potter råden til alt godt. Sig det. Ja. Hvad er det? Farfar. Gæt. Raske penge, elektroning og varme. Prøv, jeg vidste ikke, at politikerne også er skæve. Jo jo, hvad fanden tror du ellers, de går lige ud? Siger du? Hvornår der har der været skæv siden 1974? Gud, nu kan jeg meget bedre lide ham. Kom lige med i. Og læg så kompresset på. Tag hans hoved. Har de ikke lært at lægge et kompress, menneske? Hent nogle sårklemmer. Det her, det er for sent. Det er for sent. Ja. Jeg vil så, så gør de ham, det skal jeg. Mor. Jeg kan være hjemme i morgen.